Halløjse folkens, og velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som der er Mr. Forsing, og vi fortsætter den her Check It Let's Play. Så skal vi ikke bare komme i gang? Og okay, så er vi sådan set i gang. Vi skal have lavet den her Macerator. Hvad fik jeg lavet? Jeg har de ting her, nice. Nice, nice. Skal vi lige se her. Ja, jeg tror bare, vi sætter den her til at starte med. Det er måske en god idé. Men der var lige nogle monstre herude. Så hvad om de skulle sove? Sove fra dem. Det gør vi satme. Sover vi ikke fra problemerne. Sådan der. Jeps. Lad os lige gå ud og kigge, hvordan tingene står til herude. I mit lille hjem. Der er en rigtig pæn mine der. Vi har gang i noget farm, og vi har nogle grise. Ej, alt muligt lækkert. Vi skal lige have nogle bones, tror jeg. Kom her. Ja, det kunne du godt lide, hva'? Jeps. Så kommer han i hvert fald ikke og overrasker mig. Haha. Hvad? Skal vi, skal vi lige slagte en gris? Det var da ikke meget, du kunne give af bacon. Bild du dig ind? Du skal til at høste alt muligt. Øj. Sådan. Ah, det var ikke godt. Det der. Den var jo ikke færdig udviklet for satan. Nå, det er ikke noget at være. Ah, 7 videre. Nej. Nå, da. Nå, så må vi lige vente på, at den bliver færdig i hvert fald. Men ja, nu skal vi have fundet ud af, hvordan vi laver den her macerator. Kan jeg finde ud af det? Den var der. Der var den. Vi skal have en machine block og cobblestone og sådan en der. Puha. Ej, det er da vist til at finde ud af. Ja, det tror jeg lige vi starter med at lave i hvert fald. Hvis jeg da har tingene til det. Det håber jeg lidt. Jeps, hov, vi skal lige have slettet det her. Sådan der. Og sådan der, gider jeg kigge på. Jeps, vi skal bruge noget redstone i hvert fald. Vi skal bruge nogle af dem her. Så vi skal jo faktisk ud og have noget mere af det der møg der. Gummi der. Vi skal også have nogle kover. Og vi kommer nok også til at mangle noget tin. Godt være, vi lige skulle have sat det over faktisk. Kom her. Boom. Boom, boom. Nej, der var tænde der. Ej. Der kan man bare se. Nå, vi skal i hvert fald have lavet... Wow, du larp lidt. Jeg prøver at se, vi skal ud og have... Havde vi den der tapper der? Det har måske ikke mere. Ej. Hvor er det nederen? Nå, den skal vi lige have lavet den nye af. Og det foregår herinde. Der, bum. Så vi kan komme ud og få noget gummi. Dom. Dum, badum. Here we go. Og der kunne dem her jo. Bum bum, siger det bare. Og jeg har ikke fået beskåret de træer her endnu. Ej. Det var lidt noget skidt faktisk. Det skal vi lige have ordnet på et eller andet tidspunkt. Ja, det tager vi. Det tager vi som det kommer. Hvad, er du færdig med at lave de tænd der? Jeg gider snart ikke vente mere. Sticky Racing. Værsgo. Gå i gang. Bum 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 bum. Bum. Der er gang. Og så er vi rydder altså lige lidt op her. Det der kan jeg godt bruge. Det her skal jeg i hvert fald bruge. Det her skal jeg bruge. Og det her skal jeg bruge. Det her skal jeg bruge. Det der skal jeg bruge. Bucket, ja, det er godt nok. Hey, jeg har to her, så kan jeg lave en gris. Yay. That's how we do it. Skal lige have den her nede også. Man faktisk har en chance for. Og der. Ok,
Can you feel the love tonight? Sådan. Og så var det det der gummi, jeg skulle bruge. Så jeg kan lave en masse kobberledninger. Alt muligt lækkert. Sådan. Og så skulle vi bare lave en masse kobberledninger, ja. Simpelthen så sjov. Mangler selvfølgelig min kobberbar, som der ligger lige der. Og så skal vi bare lige gøre sådan der. Lav to. Det skulle være godt nok. Der. Er det så bare sådan der? Bum. Ah, vi er i hvert fald 9. Det burde eddermame godt kunne lade sig gøre. Nu skal jeg lige se, om jeg kan huske det her. Der. Ja, det var bare redstone og refined iron og så videre, så videre. Jamen, det er der til at finde ud af, må man sige. Sådan. Åh, oh, det var ikke meningen. Lige det der. Åh. Oh. Og der. Upti. Kan nok ikke huske det igen, men vi prøver. En refined iron. Dong. Sådan der. Jeps. Og så er det det spændende, om det her, det kan lade sig gøre. Hvad er det? Er det så bare redstone herinde? Nej. Hvad hulen var det så? Det var sgu da sådan med sin... Øj, det er alt for tidligt at lave det her jo. Øj. Jeg skal lave sådan en der. Øj. Er det da for noget? Nå, jeg skulle slet ikke bruge noget tin til noget faktisk. Der skulle være cobblestone der. Og så skulle vi have de tre flint heroppe. En macerator. Boom. Så kører vi. Nu er der jo strøm på den her. Hvis nu jeg så sætter sådan en iron en her. Iron fetter i her. Hvad så? Hvad så? Kan det godt lade sig gøre, eller hvad? Ja da. Og det larmer af helvede til. Wow. Men jeg skal i hvert fald, jeg skal have hugget en hævledes masse, fordi jeg skal jo kunne brænde lortet. Eller jeg skulle i hvert fald have noget energi her, så længe jeg ikke har noget vindmølle, eller noget vandmølle, eller et eller andet. Så vi får faktisk lidt halvtravlt. Ej, hvor den larmer. Jeg skal i hvert fald have flyttet den, det er helt sikkert. Det kunne være, at vi skulle begynde at lave noget kælder. Og så fokusere lidt. Wow, det larmer. Fokusere lidt på noget... maskinrum her i sæson 2, fordi at det her, det er jo 7. episode. Og det betyder så, at det er faktisk afslutning på første sæson. Så, yay! Well done. En hel sæson klaret, Mr. Forsing her. Det er satme, jeg godt klaret. Ja. Og lige fælde lidt træer. Det er man aldrig kommet til skade af. Og der. Bare håb på, at der falder en masse saplings ned, vi kan brænde. Åh, så gik den i stykker selvfølgelig. Ej. Nå, lad os se, hvad nu burde den da snart være gået død. Eller så kunne man jo bare... Man kunne faktisk være dum svin, så gå ind og rette lidt på sounden. Selvom at... 1% kan du. 1%, 1%, 1%, 1%. Ja, sådan der. Skal lige være lidt lyd på. Ellers er der altså ikke ret meget ved at spille tækket, altså. Det er der altså ikke. Nej, der er heller ikke mere at brænde på, så det går nok. Hvor meget fik jeg lavet? Ej, jeg fik 8. Det er udmærket. Vi har ikke et eller andet, der kan brænde, eller hvad? Nope. Altså, vi har jo selvfølgelig kul, men... Ja, det gør vi. Det bruger vi sgu. Bruger sgu noget kul. 4 kul. Og der. Okay, jeg brugte så 8 kul. Det går nok. Sådan, så får den lige lavet lidt op også, og jeps, hvad fanden skal vi ellers, vi skal jo nok bruge noget mere ressourcer i hvert fald, for at kunne lave alle de her ting. Jeg ved ikke, om jeg skal bygge, jamen jeg burde faktisk at bygge en etage længere op, sådan så, altså fordi jeg går lidt regner med at bygge en vindmølle, der skal være på toppen af huset, så vi skal faktisk ned og... Eller vi skal faktisk have bygget op af. Så lad mig finde nogle træer, jeg kan fælde. Jeg skal lave en øks. Lav en ny øks.
Og så, ja, kælderen, der måske bare komme. Vi må lige finde os lidt i larm her. Det går nok. Er der gang i den? Ja, ja, ja. Det kører bare. Nå. Åh, oh, der er også en kiste herinde, jo. Ja, 2, 3. Og jeg har så ikke nogen... Åh, der er der mere iron her. Det skal da også... skal da også knuses, havde jeg nær sagt. Sådan der. Jeps, jeg skal have nogle sticks i hvert fald. Jeg havde ikke med træ, vel? Nej. Åh, forkert. Der. Bare masser af sticks. Simpelthen så dejligt. Så har vi også en flot grøn økse også. Nej. Åh, her. Se lige 7 mere ind. Det er godt nok. Jeps. Ud og farme noget fucking træ her. Så kører vi, Carlos. Der er også jungle wood derovre. Så er vi ellers bare i gang. Nu bliver det jo selvfølgelig også snart mørkt og alt muligt. Kommer snart en monster og vil slå mig ihjel og alt muligt. Ej, der er en sapling der. Ej, der var 2 saplings. Jeg tror også lige, jeg går ind og sover her. Jeg synes ikke lige, jeg gider dø lige nu. Hallo. Tak. Åh, så. Sat mig i gang. Helt vildt, han kan sove i den larm her. 18. Det giver rigtig godt, det her macerator her. Der. Jeps, så er det bare afsted igen. Og det er jo bare fortsæt. Der er også en masse svampe her, det er nice. Når jeg skal begynde at lave svampestyv, siger jeg. Tak. Kød og alt muligt lækkert. Sådan. Så det er jo bare at fortsætte lidt endnu. Øj. Hvor er det bare træls og noget. Sådan. Ja, burde vi ikke have nok nu. Nu skal vi også bruge nogle af de sten der også. Nej, simpelthen. Simpelthen så træls. Kæft man, der er mange saplings, står der hele. Nå, hvor høj plejer de at være dem her? 1, 2, 3, 4, 5. Okay, fair nok. Sådan der. Og der er jo allerede en jo, sådan set. Ja, vi har sgu ikke nok af dem her, desværre. Ja, det går nok. 1, 2, 3, 4, 5. Og så drejer vi der. Nej, hvor bliver det pænt. Tror jeg nok. Det bliver sjovt at skal tilføje nogle detaljer på det her. Det er da helt sikkert. Sådan der. Jeps. Så er det faktisk bare ned og sæt nogle stolper af. Hulen der, det gør ondt. Ej, det gør mere ondt. Falder jeg bare helt ned. Fuck. Nå, nu lå den der vist tør for materialer. Det var da dejligt. Ej, nu holder. Nu holdt det. Nu er det ikke sjov mere. Sat mig ikke sjov mere.
Sådan der. Nu er det altså ikke sjov mere. Dum lag der. Ej, jeg kan ikke komme derover nu. Lad være med lag sådan for helvede. Jeps, sådan der. Og... okay, nu kan jeg ikke komme derover jo. Eller kan han? Det er vel ikke sådan, som det lagger lige nu i hvert fald. Bandet møg. Ja, yeah. Se hvad der sker her. Ja, det går nok. Bum bum. Vi skal også lave det et eller andet her. Den hund. Har jeg virkelig ikke flere træer eller? Jo. Jamen jeg ved ikke rigtigt hvad jeg skal bruge som loft, men det bare skal være træ eller hvad det skal. Men vi skal i hvert fald ned og have hentet noget af de her, det her marble her. Og så vidt jeg husker rigtigt, så er det lige inden for minen dernede. Så det kan vi lige så godt begynde at hente, tror jeg. Hvis den der gider. Jep, så prøv lige at genstarte mine ting, og så se om det kører bedre. Og det ser det ud til. I hvert fald lydene, de kom der igen i hvert fald. Så bare det er lidt weird, at jeg kan høre lydene hernede, men ja. Sådan der. Skønt. Og så skal vi ellers bare bruge masser af det her. Og har jeg nogle fakler med? Nej, der har jeg heller ikke lys med. Åh, hvor er jeg dygtig. Nej, hvor er jeg dygtig. Ja, vi låner lige den fakkel der herude. Det bliver vi nødt til. Og der. Og placerer den her ind et eller andet sted. Så nu placerer den der. Sådan der. Så kan vi også se noget jo. Ej, smart. Nej, der var noget kover her, eller et eller andet. Mener det kover, er det ikke? Ja. Og jern også. Nej. Simpelthen så heldig. Sådan. Sådan og sådan og sådan. Og nej, ikke det lort der. Bum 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 bum. Ja ja ja. Ej, kul også. Så kan jeg faktisk lave nogle flere fakler nu. Ej, hvor nice. Der skulle være meget kul her. Alt muligt lækkert, mand. Ej. Okay, det var da helt vildt så meget kul, der var her. Sådan der. Jeg skal i hvert fald op og have noget lys. Sådan der. Så, hvor mange af dem her har vi nu? Vi har jo en masse. Ej, nice. Sådan der. Sådan der. Ja. Så tror jeg det var det. Lad os prøve at gå op og se om om der er nok. Det kunne sagt mig var super. Sådan. Det bliver der simpelthen 64 af. Ej, nice. Nå, nu skal jeg hele vejen derop igen. Det bliver sapsus med sjov. Der, der. Sådan der. Og jeg tror bare, vi starter med... om det ikke der. Nå for hulen, så gik tiden. Så tiden gået, står der. Ej, hvor er det for noget. Simpelthen tiden går så stærkt, når man hygger sig.
må man sige. Sådan. Det her, det passer da ikke. En meter. Men skal der være en høj mere? 1, 2, 3, 4. Nej. Det kan ikke passe. Au. Jamen, den er også kun 3. Den skal faktisk være en høj mere. Øj. Øv. Det vil sige, det er faktisk fejl, alt det, jeg har lavet her. Eller næsten. Jeg skal bare lige have dem der væk. Og så skal de være en høj mere. Ej, hvor nederen. Nå, men det må jeg jo lige få rettet i næste sæson. Er det her tækket, så det vil sige, at der går lige en lille uge. Fordi nu skal vi jo til at se tilbage til sæson 2 af mit normale Minecraft Let's Play. Så det er jo sådan, jeg har valgt at prøve at køre det i noget tid, og så må vi se, hvordan det virker. Så i hvert fald husk at se med i morgen, hvor vi tager hul på sæson 2 af den normale Minecraft, og så vil jeg da begynde at optage noget tækket her inden for længe, som jeg så også kan kalde for sæson 2, så det bliver jo bare mega nice. Så jeps, folkens, skal vi ikke bare sige indtil næste gang? Hej!